Ja, Jan har bedt mig om at gennemgå de første symboler, fra 1 til 7. Og jeg starter så med Guds ånd over vandene, der er symbol nummer 1. Og det kan man godt komme til at tænke lidt på Bibelens udsagn, at først så svævede Guds ånd over vandene. Men som symbolet viser, så er det jo Guds skabende kraft, der gennemstråler alt levende, alt manifesteret i universet eller i altet. Og der er der forskellige udviklingsbaner, kan man sige, udviklingstilværelsesbaner, hvor det er planeterne, som Martinus har indskrevet, og der er de lige forskellige udviklinger. Og der er jo ikke nogen planet, man kan sige, der er underudviklet, når man ser på planeten selv. Planeten er lige bestemt på de udviklingstrin, den er kommet frem til. Og der har vi jo så vores jord, den er Martine indtegnet som med den ekstra cirkel omkring. Og der kan vi se, at den er på vej fra en mørkere udviklingsbane ind i en lysere udviklingsbane. Og det er jo så den historie, som jordkloden har udviklet sig frem til. Og der er så tre forskellige udviklingsstader, altså niveauer, hvor at der er sådan en lille mørk skygge for den nederste del af planeten, og det er symbolet på de meget primitive religioner og de meget primitive dræbende princip, hvor at der har været mange primitive kulturer på jorden, hvor der var kannibalisme og meget altså man kan sige, hvor det dræbende princip virkelig begyndte at få sin udfoldelse, og det er så det, jordkloden er på vej væk fra. Og så har vi så den lidt lysere skravering, hvor at det er jo så den, der er den dominerende udviklingsperiode på jordkloden i dag, hvor at det er den materialistiske og den naturvidenskabelige ateistiske verdenskultur, der er ved at få sin udfoldelse, men er på vej til at blive afløst af en lysere inspiration, hvor at det er at den åndsvidenskab, som Martinus han har givet til jordens befolkning, som er ved at udvikle sig på jorden. Og der går vi jo frem mod en lysere verden, men mod en lysere udvikling, hvor man så efterhånden kommer op på det højeste udviklingstrin. Og det gælder jo også jordkloden, der er et levende væsen, som, hvor Martinus har en teori om, at vi er jordklodens hjerneceller, og det er vores bevidsthed, der ligesom er med til at hjælpe jordkloden frem, altså jordmenneskenes bevidsthed til at hjælpe jordkloden frem i udviklingen. Og der kommer vi så frem til en lysere og lysere udviklingsperiode, hvor at vi så til sidst sammen med jordkloden opnår det, som Martinus kalder kosmisk bevidsthed. Og der er så de forskellige. Der er så strålekorset deroppe, som er et symbol på guddommens alkærlighed og kærlig manifestation, der gennemstrømmer alt i verden. Og jeg går sådan lidt hurtigt videre, fordi at jeg vil godt nå det her symbol, og så kunne vi også have nogle spørgsmål. Så jeg tager lige det næste symbol, for det er sådan lidt i... Det var det. Og det er jo, det er sådan lidt støvet i sin farve, men ellers er det den orange klare farve, der er kendetegnet, i hvert fald i en del af symbolet. Og det hedder så verdens genløsningsprincippet. Og Martinus kalder det også forældreprincippet. Og det er sådan et smukt princip, synes jeg, at som man kan se i hvert fald de højere udviklede væsner på jorden, altså det er jo som man tænker måske mest på pattedyrene, de har jo en forældreomsorg og en instinktiv drift til at formere sig og få arternes bestående til
at udvikle sig med jorden. Og det er jo et genialt princip, for det gør jo så, at man hele tiden får en fornyelse af de levende væsener på jorden. Og det er jo også det, som man kender ved, altså ved forældreprincippet, hvor man tager, man tager omsorg for sine børn, og man tager ansvar for at få dem godt af veje og give dem en selvstændig tilværelse selv. Og det er jo det, som en anden betydning kan kaldes verdens genløsningsprincippet, fordi vi har jo haft forskellige verdens genløsere. Og det er jo alt efter, hvor man er i udviklingen. For den første del af, symbolet viser den mørke udvikling, hvor det har været, kan man sige, de mørke kræfter, der har udviklet jordens bevidsthed. Og det kan jo være de meget primitive religioner med asatruen, og der er mange eksempler omkring forskellige kulturer. Og det udvikler så efterhånden, hvor der er de verdensgenløsere. Det er så ledere, der kommer og løfter ligesom jordens bevidsthedsniveau op på et højere plan. Og det, der er den mørke del. Det er jo der, hvor der er de mørke kræfter, der har udviklet sig. Og alt skal jo have en kombination. Så der er jo ikke noget, man kan sige, der er forkert. Man kan bare sige, at vi er på forskellige udviklingssteder. Og så kommer man op i mere lys. Mere lys farve, og der er så Martinus har tegnet de tre stråler, og der kan man så sige, at det er de tre hovedreligioner, som er på jorden i dag. Islam og buddhisme og kristendommen, men det er ikke bare dem, fordi der er jo alle mulige forskellige åndelige bevægelser, der bærer jordens befolkning frem, så det er sådan lidt symbolisk, at der er de tre lysestreger. Og der kommer vi så op i en lysere og lysere udvikling, hvor at det bliver næstekærligheden og humanisme, der begynder at få en stor indflydelse i vores kultur. Og der er det så, slutresultatet er jo så, at man kommer op i den del af udviklingen, hvor at farven bliver mere og mere hvid, og det er så den fuldstændige udviklet kultur, hvor det er guddommens næstekærlighed og tilgivelse og en kultur, hvor alle samfund får en samlet regeringsmagt over hele jordkloden. Og det er jo dette, som Martinus også beskriver som jordens, som det fredsrige, der skal komme på jorden en gang. Og det er jo så, der også symboliserer med stjernen og den fuldkommende udvikling. Og der går man så op fra de mørkere farver op i den lyse del af udviklingsniveauet, hvor det er den fuldkommende menneskelighed, der manifesterer sig der. Det er så det tredje symbol, der hedder intolerance, og det kan man jo godt sige, at det er noget, som kulminerer på jorden i dag. Men der er jo gennem guddommens alkærlighed, der gennemstråler alt skabt. Og så er der så vores jordklode, som har fået to orange stjerner, hvor der går sådan en stråle ud, som egentlig blokerer for den kærlighedsenergi, som er jordklodens, eller som er universets grundtone. Og de to stjerner, de symboliserer intolerance, når det er selviske i menneskehedens bevidsthed, og det kan være, Martinus skriver, det kan lige så vel som familien, bror og søster, der er i konflikt med hinanden, familier, der er i konflikt med hinanden, og det kan også være kulturer, der kommer i konflikt og kommer i krig, og det har der været flere eksempler på. Og det er jo heller ikke helt udlevet, for der er mange forskellige konflikter, der blusser op rundt omkring på jordkloden i dag. Så Martinus har tegnet, hvordan at den intolerance, den kan jo skabe sådan en helt verdensbrand. Og de der stråler der, de
de forsvinder jo først, når at man får en samarbejdende befolkning, der går i dialog og går i en fredskabende regering og en fredskabende niveau på jorden, frem for det, som de ser i dag, hvor de er selviskede, og de enkelte nationer, der går i konflikt for at hævde sig. Og der er mange aspekter i det med de forskellige konflikter, der. Og ja, jeg mener, det er helt tilfældigt, hvad det er for en del af jordkloden, der er i brand. Så det kan man jo ikke. Og man kan godt se, hvad det er, men det skriver Martinus altså, for man kunne godt lige sådan tænke, de der mellemøstlige lande, og så er det over ved Indien, de er jo aldrig rigtig blevet særlig gode venner, og så breder det så over til Kina og Japan. Man kan jo godt tænke, er der noget med det? Det skriver Martinus ikke noget om, i hvert fald ikke, at jeg har viden om. Så tager jeg det her, og så ser der nogle spørgsmål, så kan jeg tage resten af de sidste tre minutter, så vi også holder en lille pause. Men det er så en sådan meget, lidt mere kompliceret symbol, der hedder vejen mod lyset. Og det beskriver igen en udvikling, et utroligt udviklingsforløb, hvor at udviklingen, den starter, den er jo evig, men den starter jo et sted, så den er, starter her i den indigo farvede her mineralriget, og så går den så videre til planteriget og dyreriget og det rigtige menneskerige. Men ovenover alle rigerne og alle de væsener, der eksisterer på de forskellige planer, der har vi det træne princip, som Marcus også talte meget om her i formiddag, med en skabeevne og moderenergi, og så det evige jeg, det evige skabende kraft bagved alt skabt. Og der kan man så stærkt over udviklingen så frem til de forskellige riger, hvor den planterige, det er overgangen fra planterige til dyreriget, det er Martinus illustreret med en orange stjerne, og så er det overgangen fra dyreriget til det rigtige menneskerige, og det er så den sidste del af dyreriget, og der har vi så den sidste del af dyreriget, vi skal have udlevet. Og der er så forskellige stråleformer, Martinus han har indskrevet. Og den grønne stråleformer, der går tilbage, det er faktisk et symbol på naturvidenskaben og den, kan man sige, den materialiste videnskab. Den bliver jo mere og mere vidende om, hvordan at naturen og hvordan skabelsen af de forskellige stoffer, de er blevet belyst, og det bliver så ved med at være en naturvidenskabelig videnskab. De har ligesom ikke fået nogen en åndelig viden, men er meget i den materialistiske verden. Og det er så symboliseret med stjernen der, hvor udviklingen den går så mere over i en filosofisk retning. Og den filosofiske retning, den vil jo så komme til at smelte sammen med den naturvidenskabelige videnskab og gå over og blive en mere åndelig videnskab. Og det er jo overgangen her til det rigtige menneske, at den overgang, at den vil kulminere. Og oppe i den øverste del, der er også nogle forskellige streger, og den streg, der går herfra, Det er den overgang, der er mellem rigerne, og så er det religiøse princip, som altid er en del af den bevidsthed, som væsenerne de har med sig i hele deres udvikling. Og det overgår så fra at være en primitiv religion til at komme ind og blive en
en åndsvidenskabelig religion, og det er så den overgang, vi ser her på, at den kulminerer op i den eksterne der, der er symbolet på kosmiske bevidsthed. Og det er så jordklodens udvikling, der følger sammen med menneskehedens udvikling. Og det religiøse princip, jeg også talte om, eller den guddommelige skabekraft og den guddommelige kærlighedsgrundtone, den gennemstrømmer jo alt, og den er jo med i hele udviklingsforløbet. Og her kan man så se, at der fader den der religiøse princip ud, og det er fordi, man bliver kosmisk bevidst, og så behøver man jo ikke at have den udvikling, den er ligesom stoppet, når man overgår til det, som bliver de rigtige menneskerige, hvor man kommer over i overgangen til at være i den åndelige verden. Ja, så vil jeg lige sige, det lille symbol, det viser de to forskellige måder at se verden på. Trekanten her er jo et symbol på det levende væsen, og det er så den materialistiske indstillede person, der ser alt skabt, som kun kommer til udtryk i den materielle verden, og ser ikke, at der er en åndelig og en skabende kraft bag ved alt, i alt det skabte, alt det manifesterede. Og det er så det kosmiske, det udviklede menneske, der begynder at få forståelsen af, at det treenige princip er den bagvedliggende af livsmysteriets løsning, som også Margit sagde her i dag, at det er det, som giver helhedsforståelsen af, hvad er et levende væsen, og hvad er der bagved det skabte. Det er en skabende kraft, som er guddommens manifestation. Og jeg kan godt lige, hvis der er nogle spørgsmål til det, så lader jeg lige det stå. Jeg skal lige have lidt. Jeg har fået lidt træk her i den varme tid, så det er meget dårligt helst. Men det er jo et fantastisk fint symbol, det er, der viser vores udvikling og så vores vej mod lyset. Ja, hvad siger du, Karin? Jeg forstår ikke rigtigt. Den grønne stråle der i bunden, er det grønne stråle i bunden? Videnskaben, der bliver større og større, skulle den ikke gå modsat? Er det kendskabet til videnskaben? Ja, det er naturvidenskaben, altså den naturvidenskabelige udvikling. Altså, man kan så sige, at den ligesom lyser tilbage, ja. Og den lyser tilbage og giver en indblik i hele vores forståelse af jorden. Vi ved jo meget om, hvordan jorden den der har været skabt af en rygende sky og en brændende kugle. Og der er mange teorier fra naturvidenskaben, der belyser det forløb. Og vi ved godt, at der har været jordkloden har været plantevæsen. Altså der har været plante. Altså man taler ikke om plantevæsen, men altså jordkloden har jo været en planet fuldstændig bevokset med planter. Og man begynder også at få en forståelse af mineralriget. Og hvad er det for nogle grundstoffer? Hvad er det for nogle stoffer, som videnskaben kan analysere sig frem til? Og det er også det, der gør, at vi kan bruge jordens ressourcer på den måde, som vi gør i dag. Så det mener jeg, det er det. Det er den grønne linje der. Og den grønne er jo egentlig også intelligens. Energien, som man bruger for at analysere alle de der naturvidenskabelige fakta, som man kender i dag. Ja. Jamen, jeg kan køre tilbage så, og så se, om hvordan vi kan. Ja, det var den der. Og der er nogle spørgsmål til den. Ja. Så det er jo sådan et fint symbol, der sådan fortæller mange ting om den situation, vi er i dag. Jeg sidder og tænker på, Karma, at man må udføre, at Martinus, han, når han tegner noget,
at han har en idé bag. Det tror jeg også, men altså... Ja, så at jeg tænker på, at den der 8-takkede, de der to 8-takkede kejler, der ved korsen. Stjerner. Er de 8-takkede stjerner, hvad er grund til, tror du, at han er på 8-takkede? Jamen, altså, det er vel en, det er, altså, det er jo ikke, det er jo bare for at illustrere, hvor at... Jo, men det vil jeg godt med, men man må ud fra, altså, at han ikke gør noget tilfældigt, ikke? Det tror jeg heller ikke. Så at men, der må være en plan i det, som er så meget, det er jo at begynde at gætte på, hvad Martinus har. Ja, klart. Ja, ja. Han har ikke skrevet noget om, hvad han har lagt til grund for 8-tallet. Det er bare, altså, de bevidsthedsenergier, ja, okay, der blokerer for, at kærlighedens manifestation kan komme ind i vores bevidsthed. Ja. Okay. Men han bruger jo stjernen meget som bevidstheds symbol. Ja, det gør han jo også ved, at den kosmiske bevidsthed, det er jo også en stjerne, han bruger der som illustration. Men den der stjerne over på hovedsymbolet, er den jo kun 5-takket? Ja, der har han jo også den der stjerne. Jo, men den er kun 5-takket. Nu har han så fået alle grundenergierne med sig. Der på hovedsymbolet, ja. Det er også 6. Er der 6? Nej. Det er der kun 5? Ja. Det er jo stor. Du snakker om den inde i midten. Ja. Jeg tror, så er det jo tomt. Fordi Martinus, han har været, jeg synes også, Martinus' symboler er kunstværdig, og han har jo også en kunstnerisk måde at illustrere det på. Kan det forklare så enkelt som om, at han har lavet 8 der, for at de ikke skulle forveksles med 5'erne og 6'erne? Det kan man jo prøve at finde ud af. Jeg ved ikke, om det står nede eller andet sted. Så det er jo Det er jo sådan noget. At guddommen er sløret, og det er, hvor man er intolerant. altså, det er en illusion på, at det der Guds skaberværk, det kan man ikke se på jorden, at man har ikke evne til at se. Så det er et slør. Ja. Kan man ikke også sige... Må jeg prøve at sige noget? Jeg vil sige for det første det, som Karma sagde, at strålerne er orange. Det vil sige, at det er dyrehvide. Det kan vi se med samme. Og han har aldrig, jeg har tænkt på meget på det med stjernerne, men jeg tænker, han har aldrig nogensinde beskrevet, hvorfor bruger jeg 5-takket, 6-takket, 8-takket, 12-takket. Men man kan gøre sig sin gæt. Livsministeriets løsning, det er en 12-takket stjerne. 12-takket i okult viden, det står for fuldkommenhed. Men han skriver det ikke. Og det 5-takket, det står for det religiøse princip. Vi når jo ind til kosmisk bevidsthed, den der den 5. Og det guddommelige der. Jeg viste det der til en jøde engang, der skulle filme en udstilling. Så det er jo dadestjerne. Det er jo 6. Den er 6. Altså, der kan være mange, men han har ikke nævnt det et eneste sted, Martinus, hvorfor han. Mens de der okulte mestre, de er helt vilde, de kan skrive bøger om, hvorfor det er 5-takket, 6-takket og 7-takket. Men jeg har aldrig nogensinde hørt ham fortælle det, eller set han skrevet det. Kai? På den anden side er vi aldrig... På den ene side er det aldrig nogensinde i tvivl om, at den lille trekant, det er det enkelte individ, og den store trekant og i midten, det er guddommen. Ja. Og så er det jo, som vi før var inde på, begreber, og det er ikke en person, det er ikke to frygtelige personer, der står der. Det er begreber, det er helt muligt. Ja. Jeg vil sige, at de er en kammerat. Vi kan jo gætte her bare til dommedagen. Og vi aldrig klogere på det, fordi han aldrig beskrevet det. Ja. Ja. Nå, det er den også. Ja. Det er to grupper, der er den også otkantet. Den der er modtageligheden for den nye verdensimpuls og for den gamle verdensimpuls. Det er også to grupper.
Ja. Og den er også ond. Det er præcis den samme stjerne. Jamen, det er rigtigt. Ja, så det er to modstridende grupper. I de okulte lærer, der siger man, at ondtallet, det står for at være det direktørenergien, jeg bestemmer. Det er jo altså dem mod hinanden, ikke? Men det er jo ikke noget, Martinus har skrevet sagt. Hvad er det, jeg siger? I brosyren her står, det er to stjernefyldt hunger, viser to væsener eller to grupper af væsener, eller... som befrier hinanden, og mere står der. Nej, og det er jo det, som den orange farve også symboliserer. Der er konflikt, der er mellem, og det må man sige, de to bliver opløst, og det er, at man udviser tolerance og næstekærlighed og tilgivelse. Jeg foreslår, og det var så den allerførste, der tænkte jeg faktisk på det du sagde med de ukulte tegn. Altså, der har jo været vismænd, og det er jo så ukulte ledere, som har haft en indsigt. Altså, de er jo ikke været kosmisk bevidste, men de har jo haft en indsigt, der har løftet folk og bevidstheden på jordens mennesker op på et højere niveau. Og det har jo både været, sådan, ikke det fuldkomne, men alligevel noget, som har haft en sandhed. Og der er mange religioner, som har nogle fællesnævner, selvom de bliver udlagt på forskellige måder, så har de alligevel nogle fællesnævner. Og det er jo blandt andet, at der findes én guddom. Det er jo en kendetegn i hvert fald for islam og kristendommen, og vel også på for buddhismen, men de forskellige indiske religioner har jo mange forskellige guddom. Så de har mange guder og Shiva, og jeg kan ikke dem alle sammen, jeg har bare som hørt lidt om det. Og det er jo også nogen, der har været med til at løfte jordens befolkning til en indsigt i en åndelig udvikling. Og det har jo været fuldstændig afhængig af, hvor man er i udviklingen. Og man kan jo så sige, at Gud skaber os i Guds billede efter Guds lignelse. Men vi skaber guddommen i vores billede efter vores begreber, og det har vi jo gjort i mange udviklingsforløb, og det gør vi jo også stadigvæk. Altså, kristendommen har jo ikke rigtig, kan man sige, det helt sande gudsbegreb, og det er jo så det, som er Martinus' måde at komme og give nogle logiske forklaringer på, hvad er guddommen? Hvad er guddommen egentlig for et begreb? Men det er så det, du sagde om forskellige symboler, de har jo en eller anden, det tror jeg også, de har en eller anden åndelig sandhed. Ja. Jeg vil lige sige noget om det der med Kai, som du siger. Jeg rejser meget i Østeuropa, og der har været jo i det her østromerske område, Tyrkiet, altså Ukraine derovre, langt derovre. Når man kommer ind i en kirke, der er der jo som regel tegnet en kæmpe stor trekant af guld. Og så spurgte jeg på sådan nogle, oppe i loftet, det er meget normalt. Og så spurgte jeg de der ukrainske venner, jeg har derovre, hvad er det? Ved du ikke det? Det er jo Gud. Det er jo tegnet på Gud. Det er common knowledge i hele Østeuropa, at trekanten, det er Gud. Altså, det er jo også Martinus, altså, de troede ikke, jeg var rigtig vel på meget. Det var klar over det. Så det var bare, altså, det er den tegnet, I gælder, og så måske i den her størrelse her, det står bare på alle gange. Det er Gud. Det ved alle. Over østpå, for eksempel. Nu kan vi se her, der er en 5-stjerne og en 6-stjerne, der er en 7-stjerne, og lige før havde vi en 8-stjerne, og vi har 12-stjerne, han har alle mulige former stjerner og tegn. Ja. Og det er jo klart, at i gamle dage, i ukulte, der havde det jo stor betydning i dag. Martinus går ikke op i det der, ukulte betyder bare overjordisk. Det er det, vi ikke kan måle og veje. Så jeg tror ikke, vi skal lægge så meget i det, men det er jo super interessant at interessere sig for, men vi bliver ikke klogere på det, vi kan kun gætte. Men ukulte, det betyder jo også noget lidt skjult. Ja, skjult eller overjordisk. Ja. Så det er jo sådan noget, der har nogle bestemte sektorer og samfund bag sig. Men så må vi jo hellere sige, at det ved vi ikke, ja. I stedet for at gætte. Ja. Fordi ja, det er nemlig rigtigt. Når folk har hørt det gæt 5-6 gange, så tror de, at det er rigtigt. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja.
den er jo også lidt det samme med udviklingen af og afviklingen af de mørke impulser, og at der findes jo eksistenser, som vi slet ikke har fantasi til at forstå. Og de er jo så forskellige steder i deres udvikling. Men bagved ligger den skabende manifestation, som man så betegner Gud. Ja. Du sagde, at vi mennesker er med til at hjælpe jorden frem i udvikling. Men det går vel også den anden vej, at jorden er med til at hjælpe os frem. Altså mikro og kosmos, og kosmos, makrokosmos. Hvad med os? Er det os, der hjælper vores mikrovæsener frem? Og hjælper vores mikrovæsener også os frem? Hvad vægtes mest? Ja, jeg tror, at det er sådan en større sammenhæng. Ja, det tror jeg også, som jeg bare ikke rigtig ved, hvor vægten er. Jo så, vi er jo individuelle væsener, og der er jo en variation af det der af levende væsener. Men altså, der er sådan en form for fællesnævner. Martinus mener jo, at alle kommer jo med. Alle kommer med i udviklingen, og alle kommer med og oplever en kosmisk bevidsthed her på jorden, når vi kommer så langt i udviklingen. Og der er godt noget med de der med foran og bukkene, men altså, jeg har forstået, at det er, som vi er nu, der skal alle komme med. Ja, det var egentlig ikke det, jeg ville ind på. Det er, hvem hjælper hvem? Er det mikrovæsener, der hjælper deres makrovæsener? Er det makrovæsener, der hjælper mikrovæsener? Altså, jeg regner med, at det på en eller anden måde at samarbejde. Men hvem har den største magt? Er det makrovæsenet, der fører an, eller mikrovæsenet? Jamen, det må jo være makrovæsenet. Hvis ikke du behandler din krop særlig godt, så vil du jo skade din mikrovæsener. Så det er vel også det, så det er jorden, der hjælper os frem. Ja. Men mere end måske, end det er os, der hjælper jorden frem. Ja, men det er nok sådan en balance, der kører sådan lidt frem og lidt tilbage. Det er et samarbejde. Ja, det er et samarbejde, men altså, vi skulle jo være jordens hjerneceller, så derfor er det jo os, der ligesom skal løfte os i vores kærlighedsevne og vores ansvarlighed over for jordkloden, som jordklodevæsen. Og det forudsætter jo også, at man begynder at acceptere, at jordklodevæsen er et levende væsen, som kræver stor respekt og ansvarlighed fra menneskehedens side. Men det tror jeg kommer meget hurtigt her i den udvikling, vi er på vej ind i. Fordi vi er jo begyndt at forstå, at naturen er jo ikke bare en ressource, vi kan bare forbruge af. Så der sker jo mange ting. Ja. Kan man ikke forestille sig, at hun vil have noget svært ved at gøre sin inkarnation færdig mod jord, hvis ikke det er hjerneceller, som skal være bærere af den kosmiske bevidsthed, opnår en eller anden form for stadie? Så vi kan gå ud fra, at det er et samarbejde, hvor moders behov for nogle fornuftige, velfungerende hjerneceller, der kan bære lidt kosmisk bevidsthed, så hun kan blive færdig og komme videre. Kræver en eller anden form for et samarbejde? Ja, det er da helt sikkert, det gør. Og det er jo det er på mange niveauer, altså, hvor det samarbejde det skal udvikles. Ja. Jeg mener, graden af samarbejde er dybest set lige meget, hvem der hjælper hvem. Fordi hvis ingen hjælper nogen, så kommer vi i hvert fald ingen vejen. Nej, men altså det, som så i vejen, det er faktisk vores egoisme. Og det, der er jo mange, for eksempel sådan et samarbejde, som vi skaber i den europæiske union, har jo mange, mange problemer. Og det er jo så landenes egoisme, og deres vil helst have alle fordele for sig selv osv. Ja. Så der er jo mange niveauer, og det kan man jo se i små samfund. Men som du siger, at du lever i et samfund, hvor det faktisk er under stærk udvikling, og de mennesker, de får jo virkelig en respons på at gøre det gode og være noget for hinanden. Det bærer også frugt i den livsoplevelse, man har. Og dem findes der jo mange forskellige steder i jorden.
på jorden i dag, men det er jo ikke det, der er det største. Det er ikke det, der er kendetegnet. Nej, men det er jo sådan, så håber, at det bliver. Ja. Ja, så det skal starte i det små, for at vokse til det store. Ja. Men der er også mange, at der er mange, der snakker om, eller ikke mange, men altså i og med, at jorden tilsvarende også er på vej til at få kosmisk bevidsthed, og de kører i samme tidslinje. Altså mennesket, siger Martinus, er på vej til om 3.000 år, og der når jorden også til. Men for jorden, som har en anden tidsoplevelse, at der er det set med menneskesyn, har jeg læst et eller andet sted, omkring 15 minutter kun. Og hvis vi går tilbage og kigger på, hvordan vejret på jorden har været i de sidste, lad os sige, 50.000 år, så har det jo skiftet hele tiden. Og der er mange, der forestiller sig, inklusive mig, at når vi får global opvarmning, som jeg har i øjeblikket, så er det fordi, at jorden er vred på nogle sider i sig selv, fordi den skal gøre op med, om den skal leve i et mere diktatorisk styre eller mere kollektivt styre, socialistisk styre. Så at det er jo jordens indre, som gør, at det yder os mikrovæsener, som jeg forstår det, er inde i en eller anden fase, hvor vi tror, at vi kan hjælpe dem på vej. Og det kan vi også, fordi at den har brug for nogen, der kan stå sammen som små dråber i et stort hav. Så at de arbejder symbiotisk sammen. Ja. Men det er jordkloden, der bestemmer vejret. Det var så også det, vi talte om. Det er makrovæsenerne, der har den største indflydelse på, hvordan mikrovæsenerne får den. Men det er jo også mikrovæsenerne, der kan blive syge, hvis det er sådan, at makrovæsenet ikke manifesterer sig på en sund måde. Så det er jo en balance, der hænger sammen. Så det kan man ikke bare sådan lige... Ja. Nogen kan undre sig over, at jorden skulle være kosmisk bevidsthed om 15 minutter, når man ser disse verdenskrige. Men jeg synes, jeg har læst et sted, at disse verdenskrige, de er at sammenligne med udvidelser. Det er ikke noget i det kæmpe store væsen. Det har jeg også læst. Ja. Men jeg tror, det er Pia Brug Sensen, at der er sagt... Nej, jeg kan jo ikke gentage de spørgsmål. Ja, vi ved ikke. Kunne du ikke gentage, hvad du sagde? Vi fik ikke rigtig fat i det. Jo. Nogen kunne undre sig over, at jorden skulle have kosmisk bevidsthed om 15 minutter i den tid, når man ser de der verdenskrige, der sker. Men det var muligvis Per Brugs Jensen, der har beskrevet det, at verdenskrigene er som små hudvidelser i det kæmpe store organisme. Som Der er mange forklaringer og mange teorier om det. Hvad siger Rolf? Ja, jeg tænker på, hvis vi skal illustrere samarbejdet mellem makro og mikro, så kan vi jo tænke os, at den dag vi beslutter os for at blive vegetarer, for eksempel, så er jo ikke inkarnationsmulighederne til stede længere for de mikrovæsener, som bedre kan lide kød, ikke så? Så forsvinder det jo ud af systemet. Og sådan er det jo også med de kosmiske verdens impulser. Det er jo et skift i tankeverden, både intelligensmæssigt og følelsesmæssigt. Og Martinus han kan jo i samtidig sige, at vores klode kommunikerer med en annen kosmisk bevidst klode i Mælkevejssektoren og modtager kosmiske oplysninger, og at det var grunden til, at Martinus kunne fødes, ikke sant? Ja, så sker der jo et skift, og det er jo det, den symbol viser, at de gamle impulser er ulevede og uattraktive, og så kommer der nye impulser ind, som er stærkere, og som så gradvis utrænger de gamle. Ja. Men når så jordkloden bestemmer sig for at være vegetar,
Ja, så sker det så det vi ser nu, at jeg bliver, at der bliver vegetariske spisesteder alle vejen. Så der kommer nogle skift, og det, man kan bruge, altså cigaretrygningen har været et godt eksempel, hvor den man i løbet af ganske få år næsten har fuldstændig forladt den trend og den, den prestige, der var i at ryge. Nu er det jo sådan det, man kalder lavstatus. Jeg kom jo lidt tidligt i går, så jeg havde nogle timer for mig selv, og så vandrede jeg ned ad jernbanevejen her, og så gik jeg ind og spurgte på, hvis man kunne få en kaffe og en ost og mad. Nej, det kunne man ikke, for det indgik ikke i deres system. Så sagde jeg, kan du fortælle mig, hvis der er et sted i nærheden, hvor man kan få det? Jo, det ligger lidt længere ned ved lyskrydset der. Og så gik jeg over der, der stod caféen ude. Så spurgte jeg, kan man få en kaffe og en ost og mad? Nej, vi har kun brunch. Jeg forstod ikke rigtigt, hvad det betød. Hun forstod, at jeg ikke forstod, så jeg fik jo sædel der. Kunne jeg se, at de havde vegetarisk brunch? Og alle de rette, det var til halve pris dessuden. Så jeg fik en vegetarisk brunch for under en halv træsser, ikke sant? Men jeg boede jo i Danmark i 70'erne, det er jo været fuldstændig umuligt. Ikke? Det er jo sket en voldsom udvikling. Så havde jeg fået en leverpastej og en cigar. Og en pappa. Vi skal tage en pause nu her på det kvarter her. Jeg tænker, det ville være klogt lige at strække benene i kvarter, ikke? Og så komme tilbage, og så fortæller jeg samme ud. Det er ligesom mig. Altså, han har
Det er min stemme. Ej, hvad er det? Jeg har fået en lure.
med englekrøller. Når vi skulle på danseskole, så skulle vi gå til frisøren, og så skulle de sige, klippes godt op i nakken og englene frisøren. Og det der, det er altså englene frisøren. Åh, jamen det kan godt, det hedder prinsesser. Ja, det er det. Så kunne man være parodæse sådan, så det stod sådan. Ja, og så fik man kun deres lov, når man skulle vandet i det. Nå, det er jo alle, der kunne det her. Ja, det er så. Men vi skal jo stoppe op i nakken, og endelig forsøge at få den. Der er jo ikke noget der. Hvad hedder den der? Abba. Den sidste, jeg lige sendte, der var op til at være sammen med at sende i Og så har jeg syv grundlæggende. Det er så syv af dem, der er hele taget. Prøv lige at kigge herhen. Otte. Det er også dejligt. Nu bliver det Tænker vi flytte herover i 2009, og så havde rigtig mange billeder, barndom, børn, og så skulle jeg have det ordentligt, hvis jeg havde sat det ud i en ordentligt, så blev jeg så taget i roller, og så kom de ned i vores depot, så skulle jeg have det. Så kom der i Argentina, hvor den der sønflod, den kom, der kom der op. Der blev vores kælder i år. Hele mit liv, det lå der nede. Jeg tror, jeg har været rigtig kæld. Ja. Eller og min datter, hun har sagt til mig, mor, nu satte du dig til at skrive på den, så jeg kan vide, ja, så hun ved, hvem det er. Ja. Og jeg kan ikke kunne gøre det. Nej, det var det. Men jeg fik sådan rigtig konstrueret til, at vi har to drenge. Og vi har vores ældste drenge, han bor i London. Og han sådan ligesom skal vide, han har sådan en dreng også. Ligesom ved, hvem familie der har været. Jeg havde en masse billeder i rammer, som altså bryllupsbilleder og billeder, sådan, altså familiebilleder, som ikke var kommet der ned i kassen. Så jeg fik faktisk altså lavet sådan en eller anden slægtshistorie, blandt andet med de gamle bryllupsbilleder, både mands forældre og mine forældre, og jeg havde også en bedste forældre. Så kunne vi ligesom se de der personer. Så derfor tager jeg faktisk ikke rigtig billeder med. Det er ikke rigtig noget. Jeg vil gerne have ham med hjem og sidde og kæmpe. Ja, det er også. Men jeg ved også, at han er med. Ja, jeg er sjovt med. Det er spændende, hvordan det er gået. Ja, men nu. Nu skal det være, der er gang med. Op. Jeg kommer også en kristen. Det er godt med det digitale, hvad de er med.
Ja, det er jo en masse. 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 Ja, det er
i stedet for at have sådan en anden. Jeg tænker på, når vi ser på meget, når vi ser metoden, så går vi ind til, at man løber sig ind igen, og der er Jeg er bare bag, og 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 jeg er bare b